Jeg vil tale lidt mere om forskning inden for palliativ medicin. Jeg er professor i palliativ medicin inde på Rigshospitalet, hvor vi også har et palliativt afsnit. Og jeg har med interesse hørt på nogle af de diskussioner, der er her. Og jeg vil ligesom Bodil starte med den berømte WHO-definition, og så vil jeg ikke gøre så meget mere ud af den, for det gjorde Bodil så glimrende lige før. Men sige, at der er to ting inden for den palliative indsats, som jeg synes i øjeblikket er brændende og som er meget, meget interessante. Og det ene, det er den tidlige indsats, og den anden, det er det at kunne være mere hjemme. Og de to ting hænger på mange måder sammen. Den tidlige indsats betyder jo mange gange, at den palliative indsats rykker længere og længere frem i forløb. Og i virkeligheden rykker så langt frem, så den erstatter i mange tilfælde, der hvor man er helt fremme i skoene, det der hedder supportive care før i tiden, på et godt dansk ord, der er man rykket frem, og det vil sige, at man ved i virkeligheden mange gange ikke, hvordan de patienter, man hjælper med symptomkontrol osv., hvor de ender. Og i virkeligheden kan man forestille sig, at den palliative indsats kommer så tidligt ind, så nogle patienter vil få et langt kronisk kræftforløb, nogle patienter vil blive kræftoverlevere, og nogle patienter vil få et palliativt forløb. Det er sådan set der, man mange steder ser den palliative indsats inde. Og derfor, det du var inde på før, bliver jo så, kan man sige, stærkt afsvækket, når det er indsatsen. Ikke? Fordi det er i virkeligheden at støtte patienterne, så snart symptomer begynder at træde til. Mere end noget som helst andet. Og derfor ser man også mere og mere, at patienter går ud og ind af hospicer, går ud og ind af palliative afdelinger, fordi det er ikke længere terminal pleje, som det var i gamle dage. Så jeg tror, man bevæger sig meget i den retning, og det er en udvikling, som er interessant. Og jeg vil gerne underbygge det med nogle forskningsresultater lige om et øjeblik, som jeg synes er overordentligt interessante. Derudover så er det jo patienternes ønske, ved vi fra en række undersøgelser, blandt andet for Aarhus, at være mere og mere i eget hjem. Og der er meget, der tilsiger, at det bliver en udvikling inden for sygehusvæsenet, som kommer til at omfatte kræftpatienter, men også mange andre patienter med kroniske alvorlige lidelser, hjertesygdomme, som Bodil nævnte, kronisk lungesygdomme osv. Vores demografi tilsiger, at vi bliver flere og flere med sådan nogle sygdomme. Vi bliver ældre og ældre, og der bliver mere og mere kræft. Der bliver også mere og mere mange andre kroniske sygdomme. Og derudover så bliver de nye supersygehuse ikke rare steder at være i det lange løb, hvis man har en kronisk sygdom. Men det har jo vist sig, at vores primære sundhedssektor har ikke kunnet magte mange af de her tilstande i tilstrækkelig grad, og derfor vil der være behov for, at man kan få specialiseret hjælp ude i hjemmene af folk, der virkelig har uddannelse inden for det her felt, og at man får den holistiske tilgang, hvor man også kan rykke ud med forskellige faggrupper, der kan håndtere forskellige ting. Og sidst men ikke mindst, så er det selvfølgelig vigtigt i hele det her spil at tage sig af de pårørende, fordi uanset hvad, så vil de pårørende blive mere og mere inddraget i den her indsats. Og det kan der være økonomiske motiver bagved osv. osv. Der kan være mange, mange tanker om det, men der er meget, der tyder på, også for udlandet, at det er denne her retning, det går. Vi jo startede meget sent, som en af jer sagde, med den palliative indsats, og det er også derfor, det stadigvæk har sådan lidt af det der terminal hospice skær over sig. Vi var meget, sådan, måske på lidt dansk facon, selvtilstrækkelige, og syntes, vi havde verdens bedste sundhedsvæsen og alt det der, og havde et glimrende socialvæsen og en glimrende primærsektor, men det viste sig jo, at den ikke var tilstrækkelig, og derfor kom vi sent i gang. Jeg har mødt en amerikansk professor en gang, der var over at studere, hvorfor vi var kommet så sent i gang i Danmark. Det undrede man sig over i udlandet, fordi den palliative indsats bullerede frem over hele Vesteuropa og over USA. Men vi kom sent i gang, og nu er vi endelig kommet i gang. Og nu har vi meget hurtigt fået en lang række specialenheder. Vi har over 50 i landet. Så, som jeg sagde før, de fleste patienter med kræft og fremskreden kræft ønsker at tilbringe den sidste tid eget hjem. Det er der en del undersøgelser, både udenlandsk og i Danmark, der viser. Det varierer selvfølgelig fra land til land og fra kultur til kultur. Men det er faktisk således, at langt de fleste patienter dør i dag på hospitaler. Og det er mange gange ikke særlig hensigtsmæssigt, fordi der ikke er rum
tid og rammer til det. Og derfor er der mange, der ser frem mod, at det her det ændrer sig. Nu kan man sige, død er jo bare en proxy for tid og kvalitetstid i eget hjem. Men mange gange, så i undersøgelser gøres det op som det. Og der er mange lande, der har flyttet det her tal inden for relativt få år. Og det viser sig, at den palliative indsats på mange måder understøtter, at patienter kan tilbringe mere kvalitetstid i eget hjem. Og så vil det også være sådan, med mange af de sygdomme, vi taler om inden for det her, at så vil der naturligvis også være flere patienter, der dør i eget hjem. Endvidere så kan man undgå ved at have de her teams og have den her indsats, de her ikke særlig hensigtsmæssige indlæggelser, hvor pludselig en eller anden problemstilling vokser familien over hovedet, og i særdeleshed patienten over hovedet, og primærsektoren kan ikke håndtere, da man har en natlæge, der kommer mange timer for sent osv. osv., og så får man mange af de her indlæggelser, som ikke er særlig hensigtsmæssige. Der var det bedre, at vi havde et system med folk, der var dygtige og kunne komme ud til patienten i virkeligheden hele døgnet rundt, hvis det skulle være ideelt, og tage sig de her problemer og professionelt håndtere dem. Så det er det, man mange steder stræber imod, og vi begynder at tale mere og mere om vagtordninger inden for det palliative system, for at undgå de her kedelige episoder, hvor alle bliver kede af det, og det er mange gange meget dårlig behandling. Så er der det med den tidlige indsats. Den har vist sig, at den forbedrer patienternes livskvalitet, den kan afhjælpe symptombelastning, og den forlænger også overlevelse. Og det vil jeg godt lige komme lidt ind på, fordi der er kommet en lang række studier, som på forskellig vis har vist det her. Og det er især det her TML-studie, der blev publiceret i 2010, som er meget interessant og meget omtalende, og som på mange måder har haft en fuldstændig revolutionerende effekt på det palliative, på den palliative indsats. Og inden jeg går over og taler lidt mere detaljeret om studierne, så vil jeg også sige, at vi skal naturligvis i alt det her huske på de pårørende. Og vi har i Danmark lavet et studie, som hedder Domostudiet, som har sit udgangspunkt inden på Rigshospitalet, og du bad mig om at snakke lidt om det, så det vil jeg komme ind på, når jeg har talt lidt om de udenlandske studier, fordi vi vil også gerne matche de studier på forskellige måder i vores egen kultur og i vores eget land og se, hvordan en tidligere palliativ indsats kan virke for os og for vores patienter selvfølgelig. Det her det er en liste over studier, og jeg vil stille og roligt guide jer igennem den, som har beskæftiget sig med palliativ indsats. Og det her det er alle sammen randomiserede, kontrollerede studier. Det er jo noget, der har en meget høj position i den medicinske verden. Det har høj værdi som evidens, og det er det, når man rangstiller studier, man lægger mest vægt på. Men altså, det kan diskuteres, og jeg er meget villig til også at diskutere det. Men det, I kan se, det er store studier, og de er publiceret i fine tidsskrifter, og det er alt sammen det, der hedder RCT'er, det vil sige, det er randomized control trials, det vil sige, patienterne har ved lodtrækning fået den ene eller den anden behandling. Og det, der er tilfældet her, er, at samtlige studier har benyttet sig af, og det er alt sammen i kræftpatienter med fremskreden kræft, har benyttet sig af, at man har tillagt standardbehandlingen, den pågældende standardbehandling, onkologiske standardbehandling, har man tillagt en eller anden form for add-on palliativ indsats. Og den er selvfølgelig varierende afhængig af, hvilket land man er i, og hvilke forskere, der har arbejdet med det her. Men det første studie påkaldte sig måske ikke så meget interesse. Det var det her studie, der var i JAMA i 2009. Der randomiserede man 322 patienter, og de blev randomiseret til en sygeplejerske ledede palliativ intervention, hvor man fulgte patienterne tæt. Der var nogle uddannelsestilbud i det, og der var en opmærksomhed omkring patienternes symptomatologi, således at der blev reageret på smerter og andre symptomer hos patienterne, og så fik de øvrigt standardbehandling. Og så blev holdt op imod en gruppe, der bare fik den sædvanlige behandling. Og det er et amerikansk studie, det her. Og så bruger man forskellige
og I skal ikke tage de her mærkelige ord, der står herude, men det er forskellige skalaer, som vurderer styrken af symptomer, som vurderer livskvalitet, og som er valideret og som bruges her, og så følges patienterne. Og det første studie viste, at patienterne fik øget livskvalitet, målt med livskvalitetsmål, og depression blev mindre, men på overlevelse var der ikke noget at finde her. Så kom det her fuldstændig revolutionerende studie i 2010. Egentlig ikke særlig stort. 151 patienter blev randomiseret til tidlig palliativ indsats. Det var lungekræftpatienter, og de blev randomiseret til enten standardbehandling eller standardbehandling plus at få et palliativt team knyttet til sig allerede på diagnosetidspunktet. Og det viste igen med forskellige målinger, at de fik en bedre livskvalitet, mindre depression og forlænget overlevelse. Og det sidste rystede, kan man sige, lidt hele den medicinske verden, og ikke mindst kræftlægerne, fordi man havde ikke før tænkt, at den lindrende behandling kunne have den effekt. Dem i interventionsgruppen med palliativ indsats levede faktisk 3 måneder længere. Men det er jo klart, at altså, det virker jo fuldstændig åbenlyst klart, at hvis man har det bedre, og man har færre symptomer og bedre livskvalitet, og fungerer i hele taget og fysisk har det bedre, ja, så lever man også længere. Og det har gjort, at den tidlige indsats virkelig er kommet på tapetet. Og så er der derefter kommet et par studier mere i denne her sværhedsklasse, som har vist lidt varierende resultater, men stort set, at livskvaliteten forbedres, symptomer lindres, har ikke haft en stor effekt, men har igen et studie fra 2015, som viser forlænget overlevelse hos en blandet kræftgruppe af patienter. Og så er der et enkelt dansk studie her, som faktisk er det eneste europæiske studie af denne her kaliber, vi har indtil videre. Alle de andre 4, de er nordamerikanske, men vi har et enkelt dansk studie. Det er ikke publiceret endnu. Vi er en række centre, der har lagt patienter til det her, og det har ikke vist nogen effekt af det her. Og der gjorde man altså det, at man baseret på symptomer, hvis patienterne havde over en vis symptomscore, så fik de allokeret et palliativt team til sig, og den anden gruppe kørte bare videre, men havde selvfølgelig altid mulighed for at få et palliativt team involveret. Alt andet ville jo være uetisk. Og det ligger også i alle de andre studier, at selvfølgelig kan man til enhver tid få et palliativt team, men man får det ikke umiddelbart. Så det har været en lille smule skuffende, at det her studie ikke har vist noget endnu. Der er ikke kommet andet end et abstrakt ud og en præsentation til en kongres, der var her i sommer. Men jeg tror, der er mange forklaringer på det her. Jeg sidder selv i den gruppe, der arbejder med det i øjeblikket. Og det kan godt være, at man i virkeligheden ikke er vant til den tidlige indsats. Altså hele vores system har været gearet til, at det var meget terminalpleje, terminale indsats. Hospice har været meget gearet til det. Man har måske ikke været gearet til, at hvad gør man, når folk kommer tidligt med symptomer? Hvordan griber vi det an, og hvordan følger vi patienterne? Og der er et eller andet, der tyder på i det her studie, at nogle af de her bedre patienter, som er kommet tidligere, er blevet parkeret lidt, fordi man havde frygteligt travlt med nogen, der var dårligere. Så det kan godt være en effekt, der har spillet ind her. Og så kan man også sige, at man har ikke gjort nogen sådan, man har ikke lavet noget aktivt, man har bare kørt med det, som det var i det her land. Derfor har vi prøvet, eller kører vi nu med et andet studie, vi kalder Domus, som jo på latin betyder hjem. Og det er også et randomiseret studie, og jeg kan ikke give jer nogen resultater nu, men jeg kan sige lidt om, hvad det er, vi gør. Fordi vi har prøvet at sætte en model op, som baseret på noget, alle de andre har gjort, hvor vi mener, at det må være en ideel form, som tager hensyn til både nu tidlig indsats og det, at patienterne gerne vil være mere i eget hjem. Så vi har planlagt inklusion over 2,5 år, og der er planlagt at inkludere 340 patienter. Og jeg kan sige, ikke dags dato, men i går havde vi 236 patienter, kræftpatienter inkluderet, og vi regner med at være færdige i det tidlige forår, og vi er selvfølgelig vanvittigt spændte på at se, om det her studie har ønsket effekt på livskvalitet, symptomer og overlevelse.
Det er sådan, at det udspiller sig her i regionen, og jeg kender en hel del til det her, I diskuterede tidligere med kommunikation mellem hospicerne og hospitalsvæsenet, som er mangelfuld. Det har vi altså sikret os i det her studie ved, at vi kommunikerer med hospicerne hele tiden. Så vi får sendt deres notater. Det er fuldstændig rigtigt, de kommunikerer ikke med elektroniske systemer. Jeg synes, som en eller anden sagde, at det må man gøre noget ved. Ja, det er jeg helt enig i. Det må man gøre. Det må vi gøre noget ved. Det er der ingen tvivl om, for det er for ringen. Det, der sker her, er, at de 9 palliative institutioner i Region Hovedstaden deltager i det her projekt. Og der har vi så yderligere beriget deres indsats med psykologer. Fordi vi mener, det er vigtigt, at hvis vi skal komme nogen vegne med det her i fremtiden, vi skal have patienter hjem, vi skal komme tidligere ind i forløbene, så er det meget vigtigt, at vi også tager hensyn til de pårørende. Så den psykologiske indsats er rettet både mod patienter og pårørende. Og der har vi så i første omgang måtte indskrænke os til at definere den person, som patienten definerer som nærmeste pårørende. Den person følger vi også. Så formålet er at undersøge, om accelereret tilknytning til et specialiseret palliativt team og en psykologisk intervention medfører, at flere patienter med kræft kan opholde sig mest muligt eget hjem. Og så har vi ønsket at forbedre det tal, vi så tidligere, at flere får mulighed for at dø i eget hjem. Det er der jo ingen, der siger, at patienterne gør, men det måles altså også. Og så er der en hel masse sekundære formål omkring patienter og pårørende. Vi følger selvfølgelig symptomer. Vi følger de pårørende, der bliver efterladt. Følger psykologerne i op til 19 måneder. Vi ser på overlevelse. Vi ser på indlæggelser, især de her utilsigtede, kedelige indlæggelser, for at se, om de bliver færre i vores interventionsgruppe. Vi ser på psykosociale problemer, og vi ser på livskvalitet. Og det her, det er vores inklusionskriterier. Det er voksne kræftpatienter, som behandles på Rigshospitalet. Og det er patienter, som selvfølgelig selv ønsker at tilbringe så meget tid som muligt i eget hjem. Og det er selvfølgelig noget, hvor der skal opnås en vis konsensus imellem den pårørende og patienten. Det er der jo ikke altid. Men i langt de fleste tilfælde er der. Det er patienter, der med ingen eller begrænset antineoplastiske behandlingsmuligheder, eller patienter, der afviser antineoplastisk behandling. Og så startede vi med det her, den her performance status 2-4. Det er sådan en lidt dårlig performance status, og i virkeligheden kan man sige, at det er lidt i strid med det med tidlig intervention. Så det har vi lavet om på, men det vender jeg tilbage til lige om et øjeblik. Og så var der faktisk mange patienter, der allerede, og de kan selvfølgelig ikke indgå i studiet, var tilknyttet et specialiseret palliativt team. Det var jo glædeligt at se, at det på få år var faktisk helt op på en 30% af patienter, som var egnet til det her studie, som allerede var i en specialiseret palliativ behandling, og så forskellige andre kriterier. Og det, vi mener med begrænsede behandlingsmuligheder for at indgå i projektet, det har vi sådan set sat op for alle de kræfttyper, der findes på Rigshospitalet. Der findes jo nogle andre på Herlev, fordi kræftbehandlingen er delt imellem hospitalerne, men vi har gjort det for de her. Det er det, vi anser for begrænsede behandlingsmuligheder, og det er selvfølgelig clearet af med onkologerne og i øvrigt internationale retningslinjer. Men det her system kan jo appliceres et hvilket som helst sted. Det kan man gøre et hvilket som helst sted. Og jeg kigger lige tilbage, fordi den 1.11.2014, der havde vi screenet næsten 8.000 patienter. Og der var 900, der havde begrænsede behandlingsmuligheder. Og der fandt vi faktisk, at 482 var i god performance status, men havde begrænsede behandlingsmuligheder. Og så var det dem her, vi tog ind i studiet, som var i den dårlige performance status. Og på daværende tidspunkt havde vi 91% patienter. Nu har vi så gjort det, at vi har droppet det der, så nu ser det sådan her ud. Så det er altså patienter med ingen eller begrænsede antineoplastiske behandlingsmuligheder, eller patienter, der afviser antineoplastisk behandling, uanset performance status. Så vi får også nogen ind i tidlige stadier, og det mener vi er vigtigt for også at vurdere den tidlige palliative indsats på linje med mange af de udenlandske studier. Så lidt om interventionen, de randomiseres
til en intervention, og dem, der ikke bliver randomiseret til det, de går i en kontrolgruppe, og de kører, som systemet nu er. Det er sådan den almindelige måde at gøre det på, og det kan vi godt have nogle etiske diskussioner om bagefter. Det, der sker i denne her gruppe, det er koordinering af hjælpemidler og information. Der bliver meget hurtigt en hjemmekonference, hvor alle spillere i den palliative indsats bliver inviteret, egen læge, det palliative team, de psykologer, vi har knyttet til projektet, hjemmesygeplejerske, hjemmehjælp osv., deltager i den her hjemmekonference. Og så kører der ellers et forløb, som det palliative team er involveret i, og psykologerne er involveret i med behandling, både af den nærmeste pårørende og patienten. Og for at gøre det endnu tydeligere, og for at vise, hvor hurtigt det går, så sker det inden for 5 dage, at den palliative indsats startede. Det var ikke tilfældet, eller det er ikke tilfældet i systemet ellers, fordi det er så meget lang tid med visitation osv. osv., der går rask væk en uge eller mere, samtidig 2 uger. Så bliver der oprettet hurtig kontakt til en kommunal hjemmepleje, hjemmesygeplejerske, også inden for 5 dage. Psykologerne kommer ofte ind i det allerede ved hjemmekonferencen og har minimum 2 samtaler med patienter og pårørende, men ofte meget, meget mere. Og så er der en systematisk behovsvurdering af symptomer og behov hos patienten. Og herover kører det bare, som systemet nu engang er i øjeblikket. Det er sådan standarden, man holder den her nye fast track, kan man kalde behandling, op imod. Og her der falder evalueringerne ved baseline 2 uger, 4 uger, 8 uger. Vi følger patienterne i 6 måneder. Og vi følger med en lang række skalaer, som både måler livskvalitet, symptomer, angst, depression. Og så har vi noget, der hedder med et fint ord, dyadisk coping. Det er, hvordan den nærmeste pårørende og patienten har det sammen. Og det er en vurdering, som foretages af psykologerne. Og de pårørende får også en del spørgeskemaer. Også at vi har set på den byrde, de er udsat for. Og igen, dyadisk coping. Og så, fordi i de tilfælde, hvor patienten afgår ved døden, bliver de efterladte fuldt af psykologerne op til 19 måneder. Og igen bliver de fuldt med forskellige skalaer, fordi vi ved, at en del pårørende i den periode udvikler sorg, og vi mener, det er meget vigtigt, at de pårørende bliver samlet op. Mest selvfølgelig af hensyn til de pårørende, men bestemt også af hensyn til samfundet, og at få de pårørende på banen igen og blive funktionsdygtige. Udover alt det, så har vi 2 institutter, som foretager evaluering af det her studie. Det ene er Palliativt Videnscenter, som kigger meget på organiseringen af de palliative forløb. Og der er vi meget optaget af de her sektorovergange, som mange gange svigter. Og det hørte vi jo altså lige om før, med det der svigt, der åbenbart er imellem kommunikationen mellem hospitalerne og hospitalsafdelingen. Jeg synes, det er helt forkert, at de ikke kommunikerer. Det må jeg sige. Fordi jeg har svært ved at se, hvordan man helt simpelt skal køre en smertebehandling, som måske er startet på hospitalet, føres videre i hospice, patienten kommer tilbage. Altså, det må da være helt rimeligt, at man ved, hvad har man lavet i mellemtiden, hvordan er der titreret op og ned, og hvilke præparater, og hvorfor, og med hvilken begrundelse. Jeg synes, det er helt åbenlyst, at den kommunikation skal etableres. Og så har vi kommunernes og regionernes forsknings- og analyseinstitut over, det er Jakob Kjeldberg, der sidder her. Ham kender I sikkert fra fjernsynet. Han udtaler sig om sundhedsøkonomi inden for mange forskellige ting. Men her der vil vi se, hvad kommer det her til at koste. Og vi er også meget interesserede i at se, hvad koster det på pårørende siden. For det er jo også en økonomisk del af hele det her. Jeg mener, det er vigtigt, at vi får nogle økonomiske tal på det her også. Vi synes, vi har lavet en model, hvor vi bygger meget på det eksisterende system, men med tillæg til nogle ting, som vi synes er mangelfulde. Og derfor så mener vi også, at det her er en forsvarlig økonomisk model, som man godt kan komme videre med. Og vi synes især det her, at det fast track er meget, meget vigtigt, at patienterne ikke skal vente i ugevis, før de kan komme ind i det her regi. Så vi synes, at det her vil på mange måder adressere den stigende fokus på behandling i eget hjem og død i eget hjem eventuelt. Der mangler evidens på det her felt, og vi håber, at det her kan blive en model for, hvordan man kan organisere en palliativ indsats i det her land i fremtiden, til glæde for patienter og pårørende og samfundet. Og til sidst vil jeg takke vores sponsorer,
Jeg kan sige, at vi har fået 10 millioner til det her projekt, og jeg håber, jeg kan komme igen og fortælle om resultaterne, fordi allerede til foråret er vi færdige. Tak skal I have for opmærksomheden. Patient, altså der foregår symptomevaluering og så videre, og så følger de patienterne hele vejen igennem. Det har du det meget fint set. Men det overlevelse er undersøgt i det studie. Studiet er færdigt, og der er ikke nogen effekt i det studie på overlevelse. Men det man har gjort i det studie, og jeg skal overhovedet ikke, fordi jeg skal stå, fordi det er et glimrende studie, men det har måske haft de elementer i sig, som gør, at det kan vise en forskel. Fordi det er jo alligevel usædvanligt, at alle de nordamerikanske studier viser en effekt på det ene eller det andet parameter. Og det peger meget i retning af forbedret livskvalitet, forbedret symptomkontrol og også forlænget overlevelse. Så det, jeg tror, er problemet, er, som jeg sagde, at man har fået meget lette patienter. Altså fordi den tidlige intervention vil jo mange gange være, at man har let symptomatologi. Man har måske et symptom eller to symptomer, som er lette, og hvis man venter længe nok, så har man måske fem symptomer, som er svære. Og det er klart, når de behandlende afdelinger skal modtage de her projektpatienter, og så har de andre patienter også, så har man fokus på de andre patienter. Så man har ikke gearingen, og det har vi også i nogen grad set i vores studie, man har ikke gearingen til ligesom at sige, jamen hvordan følger vi op på en let patient? Hvordan starter vi lige præcis med det samme med at få styr på smertebehandlingen, for eksempel? Og så kan patienten jo godt hvile, så man kan koncentrere sig om andre patienter. Men der tror jeg bare, at der er sket det i det her studie, at mange patienter er blevet parkeret lidt, og så venter man simpelthen, til det bliver graverende nok. Men det er jo ikke det, der er ideen i det. Og det har ikke noget med studiet at gøre, men det har noget at gøre med vores system, som ikke tænker det her ind som noget med, at vi fanger symptomer op med det samme, og vi er på med det samme. Og patienten er interessant med det samme, fordi hvis vi kan holde symptomerne nede, vi kan forebygge udvikling af nye symptomer, det er jo også det. Den palliative indsats skal jo være aggressiv, efter min opfattelse, og derfor så skal man være op på beatet og fange tingene med det samme, og behandle dem med det samme. Men hvis man bare lader patienterne hvile, og så venter til, at det bliver slemt nok, jeg mener, så er man lige vidt, så bliver det ikke tidlig indsats i den forstand, som kunne være interessant, og som måske bevirker forlænget overlevelse osv. Men det er undersøgt. Der var et spørgsmål deroppe, tror jeg. Altså jeg tænker, at hvis man for eksempel har, som vi har på Rigshospitalet, for relativt nylig haft en palliativt afsnit på kræftafdelingen, så forestiller jeg mig, at lige så snart patienterne har symptomer, altså i virkeligheden burde der jo ude i afdelingerne foretages en symptomscreening af patienterne hver dag. Det er meget svært at gennemføre i praksis. Men i virkeligheden burde det jo være sådan, at patienterne blev screenet, mere eller mindre dagligt. Og når der var symptomer, så blev den palliative enhed af en eller anden grad, det kan man definere, som man vil, og det er selvfølgelig meget med ressourcer at gøre, men så blev den palliative afdeling involveret. Og så bliver der ikke taget specielt stilling til, om den her patient, altså patienten kan være i en kurativ behandling i princippet, eller patienten kan være i en
ikke kurativ behandling, men stadigvæk en behandling, som holder sygdommen nede, eller patienten kan være uhelbredeligt syg, men i princippet kommer den palliative afdeling ind allerede der, hos mange patienter. Det er det, jeg tror, vil blive i fremtiden. Fordi man har masser af steder opereret med supportive care, som var et supplement til den onkologiske behandling. Og det betyder sådan set bare, at man skal støtte patienten holistisk hele vejen rundt, og tage fysiske, psykiske, sociale aspekter ind i billedet tidligt. Men jeg ser sådan set ingen grund til, at man har alle de der mærkelige stationer på vejen. Hvis man har et palliativt afsnit i en kræftafdeling, så mener jeg i og for sig, at det tilbud skal være til alle patienter. Og det vil også på mange måder sådan afdramatisere noget af den der, altså de holdninger, som er blevet kommet frem her, som jeg ganske udmærket godt forstår. Altså det er en afdeling, som lindrer patienterne, uanset hvor patienterne måtte være i deres forløb. Det er nogenlunde sådan, jeg forestiller mig. Men det er stadigvæk så umodent, det her begreb. Så jeg tror, der vil være mange definitioner af det, og der vil være mange diskussioner om, hvornår skal det sættes ind. Og det er klart, i en verden med begrænsede ressourcer, er det også et spørgsmål, hvor mange kan man tage, ikke? Med den bemanding, man nu har. Ja. Ja, det kunne sagtens tænkes, og man kunne sagtens tænkes, at man med bugspytkirtelkræft lavede nøjagtigt det samme studie. Altså nu tænker jeg måske lige videnskabeligt, men det vil så indbefatte, at det indføres klinisk også. Altså man kunne sagtens det der var interessant med TML-studiet var jo, at med den forlængede overlevelse og den gode effekt, det var jo, at det var ikke småcellede lungekræftpatienter. I det øjeblik, diagnosen var stillet, fik de tilknyttet et team. Det var det, der gav den forbløffende effekt, kan man sige. Og det et tilsvarende studie kunne man jo sagtens lave i denne her situation. Det mener jeg så godt, man kunne. Og det skulle gerne være sådan, at de her studier fører selvfølgelig til kliniske forandringer ude i det virkelige liv. Det vil jo ikke, kan jo ikke være sådan en akademisk skolerigt for ingenting. Så det skal selvfølgelig føre til, at man følger op på det her. Men der er ingen tvivl om, at det der TML-studie har måske i virkeligheden som et enkeltstående studie fået næsten for meget opmærksomhed. Det har virkelig fået meget opmærksomhed rundt omkring. Og det har virkelig vendt op og ned på begreberne i forhold til, hvordan det var tidligere. I Danmark har vi jo haft altså hele hospice-filosofien og hospice-bevægelsen, også da den startede i England, har jo været baseret på terminalpleje. Det var jo et sted, som skulle ligge fjern fra hospitalet ude på landet, hvor der var græsne, heste og køer og så videre, og der skulle være smukt og så videre. Og det var varme hjerter og varme hænder og så videre. Men i dag er det jo kommet meget mere ind i sådan mainstream medicin, den palliative medicin, og nu vil man altså også have effekt og evidens og alt det der. Og det får man jo altså ud af sådan nogle studier der. Det er jo derfor, det pludselig vender lidt op og ned på alt det, man har tænkt tidligere. Så der er kommet sådan det er et paradigmeskift, kan man sige, i medicinen. Undskyld. Det er en skam, vi ikke var på den liste over de cancergrupper, I har taget med. Om jeg var frem til det, du lige spørger om. Vi burde også have været. Jamen, det er jo helt tydeligt, at her er der basis for at invitere Per Sjøgren en gang til for at se på studierne omkring den palliative indsats og hvordan det støder frem. Jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi har fået den debat i dag, og vi ved at netværket vil arbejde for, at vi har afdramatiseret både hospicebegrebet og det palliative begreb. Og det kan være, der kommer noget i foråret, hvor vi tager det op. Jeg tror i hvert fald her i løbet af december måske, vi har en del gode artikler, og vi vil lave et lille punkt på vores hjemmeside, som hedder pankreasnetværket.dk,
vi vil lave et lille punkt, der hedder palliation. Og lægge nogle rigtig gode artikler ind, så folk kan gå ind og orientere sig om det. Fordi det er så nyt, og fordi vi netop ser det som en ressource. Jeg vil sige tusind tak til både Bodil og Pia for rigtig spændende indlæg. Og tak fordi I vil komme den lange vej, i hvert fald på Bodil til børn. Nu er der ligesom en afrunding ved at sige, at alt det vi har drøftet i dag, det er jo det, der ligger ind under det, som vi kan kalde konventionel medicin. Kirurgi og medicinens kemobehandling osv. osv. Men jeg vil også gerne gøre opmærksom på, at det er jo ikke udelukkende de eneste behandlingsmuligheder. Det er ikke udelukkende det eneste, man kan gøre for sig selv, når man får en cancerdiagnose. Nu var jeg lige inde på Kræftens Bekæmpelse i går. Der står jo rigtig meget om alternative behandlinger, immunterapi i udlandet. Der er rigtig meget god litteratur, man kan læse, så man får nogle andre perspektiver på det at have en alvorlig diagnose. Man faktisk også kommer til at tænke på, hvad kan jeg selv gøre? Jeg ved godt, at vi har haft fokus, meget fokus på patient, pårørende osv. under hele den her konference, men også, hvad er det, jeg selv vil? Og det kan man kun komme frem til i det øjeblik, at man kan træffe et valg, og man har et kvalificeret grundlag at træffe valget på. Fordi nogen vil måske også sige, den her kemoterapi, den slår mig ihjel. Det er den, der slår mig ihjel. Det er ikke sygdommen som sådan eller noget andet. Men at vi kan komme dertil, hvor vi tænker, hvis vi skal vælge livskvaliteten og det gode liv, som vi også har haft fokus på i dag, så kan det være et fravalg af konventionelle behandlingsmetoder. Men det kan jo sagtens være, at der er nogle andre muligheder. Som jeg sagde i indledningen, da jeg blev patient her, så var det jo ligesom en lille ø, der var en øde ø, hvor jeg kun var mig selv, og jeg måtte søge al information selv. Nu er vi jo det her netværk, og nu prøver vi jo ligesom at komme hele vejen rundt. Og det vil sige, at der også vil ligge link på vores hjemmeside til forskellige ting, hvor man kan gå ind og undersøge. Men jeg synes først og fremmest, at man skal gå ind på Kræftens Bekæmpelse og kigge derinde. Nu skal jeg sige, at jeg kom sådan til at grine, fordi at Storkholm, han talte om det der pagt. Politisk, administrativ niveau eller et eller andet. Pagt kaldte han det. Og så vil jeg sige, det eneste netværk, det jeg ikke vil, det er at pakke sammen. De vil gerne prøve at skabe connections til sundhedspolitiske osv. osv. Vi gør alt, hvad vi kan, men vi pakker ikke sammen. Jeg skal sige, at vi er jo et landstækkende netværk, men vi har taget fat i København, fordi det var ligesom her, vi kunne lettest gøre det fra. Og det betyder ikke, at vi ikke har en intention om at nå ud i hele landet og lave lokale afdelinger derude. Men det kræver jo også, at vi har nogle folk. Vi skal have nogle ressourcer. Og det leder frem til at sige, at vi mangler mennesker til at løfte denne her opgave. Nu kan I se i dag, nu har det været nævnt flere gange, tre af jer, så jeg har ikke. I dag har vi måttet lave, hvem er første supplant for Inger Marie, hvem er anden supplant for Poul, hvem er tredje supplant, hvem kan overhovedet gå ind og gøre noget med denne her konference, hvis en her bliver dårlig. Fordi vi også ved, at det er en sygdom, som svinger fra dag til dag. Så hvis I overhovedet har nogen ressourcer, på nogen som helst måde, som I vil lade indgå i denne her styregruppe, så vil vi være jer så evigt taknemmelige. Og jeg kan sige, at det er jo ikke for netværkets egen skyld, at det her det er oprettet. De patienter, der er i dag, kan vi hjælpe med at blive kvalificeret, informeret om rigtig mange ting. Men hvis vi skal se på netværket og den intention, der ligger bag, så vil jeg sige, at i dag, der giver vi faktisk en gave til fremtiden. Vi giver en gave i symboliseret ved en organisation, der kan blive en patientforening. Men der er nogen, der skal tage imod gaven. Vi, som vi hørte i indledningen, bliver der flere og flere diagnostiseret med den her sygdom, der skal simpelthen være nogen til at løfte den opgave og holde den her organisation i gang. Så jo flere indmeldinger vi får,
jo flere medlemmer, jo flere alting vil være super, super godt. Bare to, der går ud af lokalet og tænker, det kan jeg godt ligesom være med til at løfte, vil være super godt. Vi fortsætter selvfølgelig dem, der er, så længe vi kan, men vi ved jo også, hvordan tingene ser ud. Jeg synes, at vi har fået drøftet rigtig mange ting. Hvis vi ser lidt mere om Poul og min historie, jeg ved sgu ikke, om det er så interessant. Jo, det er det lidt, ikke? Jo, vores historie, den er lidt interessant. Den kommer i BT i morgen, tror jeg. I weekend. Prøv at kigge ind på BT og se, hvad de skriver om netværket og om Pouls og min historie. Det en af de grundlæggende intentioner af netværket, det er jo også at give. Altså, man kommer i en afmagtssituation, når man kommer i den her situation. Det kan der ikke stille spørgsmålstegn ved. Men jo mere magt vi kan give tilbage til patienten, i form af information, i form af viden, i form af støtte osv., jo bedre er det. Fordi igen, det med valget, vi skal træffe svære valg, vi skal træffe valg, der kan betyde den ene eller den anden side. Gå lige hjem med den bemærkning, og det synes jeg var rigtig godt, du lige fangede den. Fordi overlevelsesprocenten, den stiger, og det eneste, vi vil med det her, den her sygdom, det er fandme at komme i gang med at få det behandlet. Og få overlevelsesprocenten til at stige bare en lille, bitte smule. Den dag, vi runder 10%, så står jeg inde på Rådhuspladsen med en læser i lilla farve og laver rådhuset lilla. Altså, og der skal vi alle sammen stå. Nå, super godt. Jeg vil sige, at vi samarbejder jo med rigtig mange. Vi har samarbejdet med rigtig mange omkring den her konference. Nu er der så to lilla tilbage. Og den ene, Sergiela, som er på skolen. Så tak for, at du filmer konferencen her i dag. Og det er jo fordi, at vi gerne vil være landstændende, så alt bliver optaget på video, og vi lægger indlæggene op på vores hjemmeside snarest muligt. Og den sidste vil jeg gerne have lov til at give til Cassandra Schulin, hvis Cassandra vil komme hjernede. Cassandra kommer fra Shenzhen, og de har sponsoreret dels vores aktion på hovedbanegården i dag, og også i det her konferencen her. Og tusind tak for vores samarbejde, som har været fantastisk. Det har været en dejlig, dejlig dag. Du har hjem til dag med en lille som sagt, så vi samarbejder simpelthen med alle, der er i stand til at rykke noget ved den her sygdom. Eller ved de her sygdomme. Vi har jo nogle andre omlæggende områder. Nu skal jeg sige sådan rent tidsmæssigt. Det her at komme så langt, som til i dag, her i aften, har taget rigtig mange kræfter. Det har taget rigtig meget energi. Nu gør vi det i december måned, at vi sætter os sammen i styregruppen for netværket og evaluerer, hvordan er vi kommet hertil, og hvad har været godt, og hvad har været dårligt i januar. Så indkalder vi vores samarbejdspartner til et evalueringsmøde, finder ud af, hvordan kommer vi videre herfra, og hvad er det, vi gerne vil. Så jeg vil bare sige, at der er nok ikke nogen, der skal vente og høre så forfærdeligt meget fra os. Nu prøver vi lige at holde en stille og rolig jul. Og så er vi på igen, forhåbentlig i det nye år. Jeg vil gerne afslutte med at sige tusind, tusind tak, fordi I kom. Det har været en fantastisk dag. Vil du sige noget, Poul? Jeg synes, Poul han skal sige noget. Poul han snakker så godt. Jeg elsker at høre Poul snakke. Så du må godt få det mere. Nej, jeg kan godt til det mere. Vi har det med, at vi sidste igen i gang. Januar eller februar, fordi så er det meningen, at vi laver en, hvad vi godt kan kalde en intern konference. Så kan vi se, hvor mange kræfter har vi,
Hvor langt er vi med hensyn til at lave det her om fra et netværk til en organisation? Så det er nok der, jeg hører fra os. Min kone Michelle går der med lidt her ud på nettet, og vi skriver også lidt om det på vores hjemmeside. Men i det nye år, hvor vi så er i gang med at forsøge at gå en etage højere op, både med at lave det til måske ikke i første omgang en organisation, men så i hvert fald et landsdækkende netværk, og så en gang i foråret, så skal vi til at forberede konference nummer 3. Så det er planen. Men det er vildt imponerende, at I kommer så meget. Det er helt vildt. Så tak for det. Jeg synes, vi skal give os alle sammen en hånd. Det er jo aldrig færdigt, og vi er endda kun 7 minutter forsinket. Men nu skal jeg sige, at det her det er så lavpraktisk, som noget kan være. Ude i aflandet, der hvor vi drak kaffe, og sådan, der står der masser af kage. Der er frugt, der er nogle sandwich tilbage, og der er noget juice osv. osv. Når I går hjem, kan I så ikke lige smutte ind forbi, og så tage det, I kan have. Så, vi ligesom, så det ikke bare skal smides ud. Er det ikke sådan, vi gør? Okay, kan I have det rigtig godt og have en rigtig god uge.